Hej og velkommen til Fodbold News. Der er sket en hændelse i dag. Mikkel Hansen har meldt sig som fodboldspiller og har skrevet en 3-årig kontrakt med FC København, det danske Superliga-klub. Det er den internationale arkitekturdag, og vi har en reporter på en lille ø uden for Grækenland, Susie. Og hvordan står det så til på den lille ø? Tak, Reimer. Jeg står her ved siden af Agina-templet på den lille ø Agina. Et tempel, der faktisk er lavet i ære til den græske gudinde Afreja. Templet er også en model for Parthenon-templet i Athen. Templet her har ikke nogen basis, men står altså på en stylobat og har meget tykke og korte stolper, som også karakteriserer den doriske stil. Over den har vi her kapitalen, som har en abakus. Over den her har vi frisen, som her har metope og tablyf. Så kan man også se, at der engang har været en gejser. Der er ikke nogen nu, men man kan se resterne herfra. Ja. Tak for nu, Susie. Tak, Susie. Og nu videre til Ulla Sørensen, der står i en provins i Rom. Ja, som I kan se her, står jeg foran templet af Fortuna Virilis. Og man kan se her nederst, der er en basis. Og som I også kan se, som der er meget kendetegnet for den ironiske stil, er, at der er lange og tynde skaft her. Og oppe i toppen er der nu kommet en fin volut på. Ja, og som I kan se, er der en 3D arkitrav, som så gør, at det ser meget symmetrisk ud med bunden. Og så er der en meget smal gejser, og i toppen har vi en trekantgavl. Slut fra Ulla Sørensen. Og tak til Ulla Sørensen. Nu tager vi videre til den romantiske by Paris, hvor Brian Jakobsen står klar. Hej! Som sagt så står jeg her i Paris, og jeg står her ved Opéra Garnier. Opéra Garnier, det er et af de ældste nuværende, hvad kalder man det, operahus. Og det blev tegnet af en fransk arkitekt, Charles Garnier. Og det blev bygget i 1857 til 1874, så det har taget nogle år at bygge det her. Men det kan man også sige, at der er en grund til, på grund af, at det er et meget detaljeret stykke kunstværk. Jamen, hvad kan man sige? Det er et vartegn her i Frankrig. Det er ligesom Notre Dame, det er ligesom Eiffeltårnet, og det er ikke øjenbæk, mine damer og herrer. Det er stilfuldt. Man kan se her på volutten, at det er meget detaljeret kunstværk. Man kan se heroppe, at guldfigurerne, de er også meget detaljerede. Man er ikke i tvivl om, hvad det er. Tak herfra. Brian Jakobsen. Vi beklager den tekniske fejl. I mellemtiden er Brian Jakobsen så taget videre til den nye triumfbue Paris. Hvordan sker den? Goddag derhjemmefra. Ja, jeg er så kommet et par kilometer videre til den moderne og nye triumfbue. Jeg står her sammen med designeren Johan Otto von Spreckelsen, og han vil gerne lige forklare lidt om den her nymoderne triumfbue. Ja, jeg hedder jo så Johan von Spreckelsen. Johan Otto von Spreckelsen. Ja. Så jeg har så lavet den her, og den her er jo så ikke triumfbuen, den her Le Grand Archer. Ja, den er jo som regel stilrent. Jeg ved, hvad siger jeg på dansk? Stilrent, ja. Den er jo inspireret af den tredimensionelle verden, jo som med, ligesom du ved, 3 dimensioner, og ja, og så kan den også det der med den 4-dimensionelle hypercruise. Det er flot. Er der noget med noget 4-dimensionelt, eller var det bare noget, der røg over mine? Ja, den er 4-dimensionel, og det er som om, at den langvejsfra kan man se, at der er sådan ligesom en yderside på, og så er der sådan en inderside i, sådan en firkant indeni. Og så langt væk fra, der ligner det faktisk en bue, men når man kommer tæt på, så ligner det bare sådan nogle 3-4 stykker. 4 stykker, mener jeg det var, jeg lavede den på. 4 stykker, ja, 4 stykker. 4 stykker, bare klasket sammen. Johan Otto von Spreckelsen. Og det var så det, vi fik at vide omkring den nye moderne triumfbue, La Grande Arche. Ja, og Le Grande Arche. Ja, og Brian Jakobsen herfra. Tilbage til studiet.